Vi skal bede Alderslund om at henvende sig her i stævnecellet, hvis de dukker op. Alderslund, det er 72. Det er pulje 1. Vi mangler Alderslund, det er 72. Lige om lidt. Men det må ikke være så opkravlende. Hvad siger du? Det må ikke være så opkravlende. Nej. Alle skal have lov til at spille, og alle skal have pause. Godt kæmpe, Karoline. Vi mangler også Greve, U6 drenge, har ikke tilmeldt sig. I går bare komme over og hente kaffe. Så er vi i gang igen. Jeg går lige med bare. Det er godt, det her. Godt! Godt, Signe. Godt, Signe. Rigtig flot. Det er Signe, der skulle have mål på jer. Ja, det er godt. Rigtig godt. Kom så, Lejer. Vi skal have fat i bolden. Lejer. Det er en opstilling. En taktik er lagt. Anton jo med 3 mand. Hold da kæft, den går igennem, hva'? Ja, altså man er jo ikke i tvivl. Nej, det er man ikke. Det er jo godt, ja. Ja, fordi det skal jo kunne høres over hele. Kom så, Lejer. Ja, det skal selvfølgelig. Ja, et godt forsøg. Kom så, Lind. Sæt på. Hul i luften. Nå ja, så længe han ikke går bagover. Kan du ikke klare